Jeg kan sagtens bare lave en video, hvor jeg skal have folk til min donator. Den bliver sort. Sort. Ej, jeg tror faktisk, det bliver sort for helvede. Jeg tror den bliver grøn. Prøv lige at se, det giver mega god mening, det der. Bliver sort? Ja. Ja, så skal den være rød nu, og så bliver den grøn. Gutter, det bliver grøn. Er I klar? Den bliver sort. Den kan faktisk godt blive rød, og så blive grøn. Så sidder den der på YouTube. Ham der har også 100k på grøn, hvis han vinder. Hvis jeg vinder, og jeg kan trække en karambit ud, så gør jeg det. Den bliver sort. Kom så. Det bliver grøn. Grøn. Jeg kaldte den rød der. Nej, det blev rød. Yes. Easy. Hvor det bygget? Vil du ikke sende? Vil du? Please. Dude. Okay. Send mig lige 100 coins. Jeg er en idiot. Du skal ikke gå low på red. Fordi at der er nok også grøn igen. Og så 1000 på grøn, og så 2000 på rød. Fordi bare blive ved med det. Nu ligner det sådan noget. Så laver du profit. Man skal sgu da gå all in. All in på green, man. Ej. All in på green. Ja, jeg siger også all in på green. Bare tænk, hvis du vinder. Gør ligesom ham, der er mig. Mig og Slush, vi har et, men vi altid synes, green har været bedre end brown. Hallo, gutter. Hallo, hvem er det, der har kniven lagt den? Mig. Jeg gør det, okay. Hvis du vinder, ikke? Hvis du vinder. Hvis du vinder, så skal du holde din mikrofon inde. Nej, det har jeg ikke. Hvis du vinder, ikke? Hvis du vinder, så skal du holde din mikrofon knap inden, så vi kan høre din reaktion. Ja, hvis du taber, skal du også gøre det. Det bliver rød, den bliver rød, den bliver rød. Nej, det bliver sort for hele. Det bliver grøn. Det er grøn. Ja, lad os sige til, når du laver et high bet, for så skal jeg nok filme. Rød den her gang, og grøn næste gang. Oh my god! Okay. Jeg kan klare. Ja, det blev fucking sort. Hvor meget har han smidt på? Hvorhenne? Jeg lægger 100k næste gang. Okay. Du går klart og leger med djævlen lige nu, ikke? Er du klar til at optage, Skitsu? Ja, jeg starter nu. Den blev rød, okay. Yes, jeg kolder den. Det blev rød. Yo guys, I'm sitting here and I'm betting with some friends from Denmark. Okay, klar, guys. Some kid is going to do a high roll now, so we'll see his reaction. So let's go. Ej, jeg tror den er sort. Jeg tror den er sort. Det er rød. Klar, dreng. Hvilken en skal bet på? Rød. Sort for helvede. Hvilken jeg ved det ikke, hvilken. Nej, det er mega risky at gøre det nu. Gå 50-50. Red. Ja, 50-50. Ja. Oh my god. Hvilken skal jeg gå på, mand? Gå rød. Vent. Nej, vent til næste gang. Bet 2k ind på rød, og så 1k ind på grøn. Ja, det vil jeg også. Ja. Rød for sæt. Man mister aldrig noget på den måde, medmindre det bliver sort. 2k på rød, 1k på grøn. Ja, rød. Ej, ved du hvad, jeg synes, du skal putte. Men nu det hedder. Og så bet 5k ind på sort. Ja. Og så vil jeg også lige få noget hype på TeamSpeak. Hype. Du har ikke noget ord her. Det er rød. No, so guys, we're at the moment we're just waiting for him to bet. So it might take a while. I'm just going to cut in the video. Okay, lovely. Det bliver fucking. Prøv at se. Er I klar til fucking grøn? Nej, lige her. Hør. Hvad? Hvad? Det der er på video. Gutter. Jeg cutter det ud. Det er rød. Jeg cutter det ud. Jeg vil ikke cutte det ud. Gutter, det bliver rød. Rød. Skitsu, så er der 14-årige lægge der sætter en video. All in på sort. Ja, sådan cirka. Okay, jeg går all in på sort. Nej, jeg vil ikke have din Snapchat. All in på sort. Sorten. Er klar? Ja, all in på sort. Sort. Vi kan ikke sætte det opsat, det skulle da. Er klar? Ja. Jeg går all in. Oh god. All in. Jeg er all in med 100k. Oh shit. Hvad vil jeg? Du er all in med 100k. All in med 100k. Hallo, er du klar på 100k er, mand? Oh my god, hvis du vinder, får alle 1k. Ja, det er alle 20k. Okay, alle får 20k, hvis jeg vinder. Jeg går ud af døren. Okay, alle får, hvis jeg vinder, ikke alle får. Gutter. Hallo. Alle får 20k, hvis han vinder, okay? Fuck, han er gået ud, please. Okay, han vinder nu. Er I klar? Okay. Nej, fordi det skal blive sort, så får vi 20k. Fanden. Ja, sort, hvis jeg vinder ikke. Sort, kom nu. Kom nu. Vi får alle sammen 5k, hvis det bliver sort. Kom nu. Hvorfor roller den ikke? Åh, shit. Ham der har det der skøb, lad være med at sige noget. Vi skal se den køre. Okay. Lad mig være flække grin, hvis han taber. Hvordan skal jeg blive her, eller skal du ud? Bliv her. 100k. Oh my god. Kom så. Han har vundet. Du vandt. Oh, yes. Shit. Er det lort, mand? Er det
Hallo, han lovede at give os lidt værd. Vi har Steam-ID nu. Send det til os. Hvor er Steam-ID? Hvor finder man det henne? Bare gå ind på CSGO-dobbelt, så tryk på dit navn, og så mig Steam-ID 64. Jeg startede lige med Brave. Du fucking vandt! Og så går du all in igen, og så får du op på $400. Ja, ja. Han går ikke all in igen. Drenge, jeg fik det på min fucking, på fucking video med reaction og hele. Jeg har sgu da også optaget det. Du skal sætte sådan en tekst på, hvad det er, vi er sådan oversat ting. Er det ikke skråstreg sendt? Jo, Steam-ID er hvor mange coins. Mellemrum Steam-ID, og så 10.000.